Ja, det er spændende. Glæder jeg ikke til, at der kommer til at stå en bil inde foran jeres afdeling et eller andet sted inde i København? Skal der stå Jyske Bank er dybt kriminelle, eller skal der stå Anders Dam bag bedrageri? Måske Anders Dam bag kriminel bank? Hvad skal der stå? Jamen, vi ved det ikke. Det er ikke bestemt endnu, men jeg håber, at I glæder jer, for det bliver da sjovt. Og alt det, der står her, jamen, det er så sandt, så sandt, så sandt. Ja, hvis det ikke var sandt, så kunne I jo bare komme. Og så kunne I skille mig ud, men det gør I jo ikke. I tør jo ikke skille mig ud, vel? Fordi det er jo rigtigt, I er kriminelle, ikke? Men jeg er da ligeglad. Jeg fortsætter. Kan I have det godt? Hej med jer.